Altså alle sammen, og velkommen. Så er Farming Simulator 25, som han er kommet. Jeg er kommet ind i spillet for første gang. Jeg har lige lavet min mand og sådan noget. Det tænker jeg ikke lige, jeg vil belemmer jer med. Vi starter på Riverbend Springs, og nu går vi ikke lidt derover, men der er en af de her gutter her, der hjælper en, og det her det er nok farmhouset. Der er lidt lag, men det ved jeg ikke, om det er fordi, jeg har startet spillet op første gang, eller om det er computeren. Så det prøver vi lige at se lidt til, inden videoen, der kommer ud på søndag. Det her det er jo en first look. Vi har en John Deere. Den fine model John Deere, det var dengang, de kunne lave traktor. Og vi har også en John Deere Hav der, og vi har en... en Challenger traktor, for det er sådan set egentlig fint nok. Og hvad har vi her? Vi har en såmaskine, der ikke er en John Deere, selvom den godt nok har farven til det. Der har vi en god stald. Det der, man kan se med den glitcher en gang imellem, det er jo noget spillet. Det ved jeg, det har Daggerwind også har haft lidt problemer med, så det er så nok noget, de forhåbentlig får fikset. Der har vi en lille solcelle, og hvad har vi her? Den kan vi ikke åbne. Men ja, det er simpelthen startergården på Riverbend Springs. Man har også en silo. Det var jo meningen, at jeg rent faktisk ville starte inde på Silunka, men nu starter vi simpelthen herinde. Og ja, jeg skal selvfølgelig lige beklage for lyden. Nye seere, det her det er min... lige nu så sidder jeg bare og optager med min headset-mikrofon, for at kunne lave den her video sådan relativt hurtigt til jer, i stedet for at skal igennem hele den store redigeringsproces, som jeg normalt skal igennem. Se på byen her, så det er derfor den, for at sige det rent ud, lyden er ikke særlig god. Så sådan er det i hvert fald, men ja. Riverbend Springs, det amerikanske map. Det bliver nok ikke lige, goddag. Det bliver ikke her, vi kommer til at optage videoer lige med det samme. Det kan godt være, vi kommer til det, men det er i hvert fald ikke lige med det samme, at det bliver... det bliver sagen. Det kan være det her, inden jeg kommer til at klamme achievements og sådan nogle ting. Hvad har vi her? Vi har en... den har vi lige skal op og kigge på. Et vandtårn. Ja. For det bliver jo på Hutai Pantai, at jeg kommer til det. Lad os da lige... Skal vi lige... der var mappet som han. Hvad har vi at gøre med? Der er jo en masse, vi kan lige se mappet her, der er en masse produktioner og den slags ting. Der er biogasanlægget derop, skal vi, kan vi hoppe derop? Det kan man måske ikke. Og det havde jeg ellers lige håbet på, men... man kunne, men vi har noget biogas, og så har vi vel, har vi simpelthen en gård mere? Nej, det var fordi, vi fandt aldrig majtaskeren. Men der var lige et sted, jeg godt lige kunne tænke mig at vise. Det var. Der tænker jeg lige på... Vi går lige ned og finder et eller andet, der kan køre, og så må vi lige køre køre derop af. Fordi så altså, mange af tingene er jo det samme. Her i et lille sabak. Mange af dem kan man jo forresten købe. Jeg tror måske det er den størrelse der er en. Men ja, mange af tingene i på det her eller mange af produktionerne og sådan noget, det er jo det samme. Kan vi hoppe over den? Det kunne vi godt. Jeg har altså hørt, at man ikke skulle kunne hoppe sådan helt vildt meget. Et lille skur. Det er sådan, og så kan man, så kan vi se, at der skal bruge 1000 træbjælker. 1000 liter lange bjælker, og sådan nogle planker også. Så det er sådan en ny detalje, der ligesom er kommet med derom.
Jeg har dog set Daggerwind spil, og det er ikke lige det hele, der kan... Nej, en fin majtaske. Den har vi så til gengæld også over på det map, vi kommer til at spille på. Har vi en bil, eller skal vi bare lige tage Challengeren? Bare lige fordi, den har vi ikke prøvet at køre for. Det tænker jeg, vi gør så. Ja, vi kan da lige prøve. Hvad delen? Har de fjernet teleporteringsknappen? Det er sådan set ikke meningen. Sig mig engang, har de bare ændret på samtlige knapper? Og det er selvfølgelig nok, fordi vi skal snakke med ham der, inden vi kan gøre noget. Welcome to our lovely farm, kiddo. Ham har vi altså ikke lige tid til at høre på lige nu. Do you want me to give you a quick tour and show you some? Okay, kiddo. I trust you. So go ahead. Tak, tak. Kan vi så komme til at styre det hele? Kan vi så måske komme til... Ja, det kunne vi, fordi så har vi fået dem det hele. Kan vi så komme til at teleportere det op? Hvor var det? Den var der. Så kan vi. Meget bedre. Men ja, det er så her, der kan vi komme til at bygge, bygge vogne og sådan nogle ting, ligesom man kunne bygge både i, inde på Silver Run Forest. Så det skal jo nok blive godt, og der er en postkasse, men der er ikke nogen post i. Så kan vi jo lige, så kan vi lige komme op og se på biogasanlægget for at se, hvor stort det egentlig... Ja, det ligner jo egentlig sig selv, må vi jo nok bare erkende. Det gør det. Det ligner sig selv. Og så er der en oliefabrik, og der er noget ræbmager. Så kan man nok få lavet ræbe. Jeg skal lige så se, var der ikke en havn eller noget? Åh, der var faktisk noget der. Nu skal jeg lige se, hvilken vej jeg skal op ad. Jeg skal den her vej. Der ser den ud, som der var en pram eller andet, jeg tænker. Vi kommer selvfølgelig ikke til at se det hele eller noget som helst, men jeg tænker umiddelbart, at... ja, jeg tænker 10 minutter på, på det her map, sådan nogenlunde. Og kan vi kalde på færgen? Kommer over til os måske, og så 10 minutter på, altså måske 5 minutter på Silunca, for det kender vi. Og så, kommer den ikke over? Og så måske lige, et hurtigt kig på, ja, det kommer. Og så et hurtigt kig på, hvad hedder det, Utan Pantai, fordi det er jo et, map, vi kommer til at arbejde en del på, så det kig behøver måske ikke helt blive så hurtigt. Men se, det er da fornemt sådan, der lige kommer en, en færge. Jeg vil faktisk sige, taget i betragtning af, af de andre gange, så er jeg faktisk rimelig... Og så må jeg komme. Så er jeg faktisk rimelig... altså begge mapsene tiltaler mig faktisk egentlig. Der er togen, ja. Men ja, begge maps tiltaler mig faktisk, men det er bare det der med, at ja, det asiatiske map, det tiltaler mig bare lige lidt mere end, end det amerikanske. Og nu startede vi på amerikansk map sidste gang, så derfor så tænker jeg, at det er derfor, vi gør, som vi gør. Vi er nærmest 10 minutter. Er der noget, vi lige skal have kigget på? Skal vi lige gå ned og se, om der sker noget herovre.
Netop en husbåd. Det var da rigtig nok... Det var rigtig nok vældig. Og den kan vi nok ikke lige komme ud til. Nej, den er ude på... den er ude på vandet. Men ja, skal vi så ikke bare lege? Det her, det var simpelthen... Vi kan lige tage igennem maskinerne for ligesom at tjekke. Er der noget her, vi ikke har set før? Nej, der var kun de tre der. Så det er jo sådan, som det er. Men jamen, så videre til Silunca. Sådan, så kom vi til at skal ind i Silunca. Altså her, der har vi jo så bare den samme menu, som vi plejer. Og ja, det er jo så mig, det her. Volvo t-shirt, solbriller, klæs, bukser og blå sko. Altså ligesom det var i slutningen af FS 5 og, eller 4, FS 22 hedder det selvfølgelig. Hvad starter vi med herinde? Det er jo den, det her, den kender vi jo, den her går. Og vi har en John Deere. Så vidt jeg ved, så er udvalget af ældre maskiner ikke så stort. Og der står ham gutten, vi kan snakke med. Vi har den samme majtasker, så der er noget, der tyder på, at det er den majtasker, man starter med hver gang. Og så har vi igen den her sådan, Challenger. Så ja, det er jo sådan, som det er. Hvad står der herovre? Der står noget gult, der har vi så til at stå herovre. Der var en gul markering. Der er der ikke noget gul herovre. Men det var bare måske en... det er nede på kortet, så er de... så er alle triggerne sikkert markeret med gult. Ja, ja. Men ja, jeg ved ikke, hvor meget der egentlig er at se herinde, fordi jeg går sådan set egentlig ud fra, at vi nogenlunde har det samme setup, som vi havde i... det samme setup, som vi havde i i DLC'en til Farmingfinanser 22. Så derfor så tænker jeg måske ikke, der er det helt vildt at se herinde, men vi kan da selvfølgelig lave en test for at se, om de nu har fået det hele ført over, hvis man kan sige det på den måde. Hvilket vil sige, at vi kan da lige se, om kan vi få startet op for kan vi få startet op for det her. Det tror jeg, vi godt vi kan. Jamen, så lad os da se, hvad vi kan. Kan vi, er det ligesom i sidst? Det var simpelthen ligesom sidst. Så det er jo sådan set egentlig bare helt vildt fantastisk. Skal vi så lige hoppe videre til, hvad er der? Cementfabrik, den er alligevel ny. Ja. Altså det er jo så det der med, det kan jo være svært at holde styr og få set det hele på de her maps, men jeg tænker... Der er sådan noget om blokvognen, den her. Men jeg tænker, lige her på Silunca, der er det måske egentlig smart nok lige at tjekke, fordi der kan jeg jo nogenlunde huske, hvad der var på det. Og så kan jeg se, hvad der er nyt, og cementfabrikken her, den er i hvert fald helt sikkert ny. Så kan vi lige få set bygningerne og tårnet, som der var på det gamle Silunca. Og jeg kunne godt hoppe over her, det havde jeg havde ellers hørt noget om, at de havde... Hvad skal vi sige, pillede lidt med det der, sådan, så man ikke kunne hoppe sådan helt vildt urealistisk. Så det er jo sådan set egentlig meget rart at vide, at man måske godt kan det nogle gange, hvis man lige timer det rigtigt. Fordi man kan ikke sådan, når man hænger op i luften, så hænger man altså bare. Men ja, biogasanlæg, der var jo ikke noget biogasanlæg på det gamle Silunca. Så det er jo sådan set egentlig nemt nok at se, at de har fået lavet det, men det ligner altså bare det biogasanlæg, vi lige har set. Men sådan er det jo. Hvad har vi? Og der står en mand der, man kan snakke med. Hvad er der ellers så spændende ting at sige? Ja, er det stadig stenbrud, det der? Det var det.
Spørgsmål. Hvad er det? Det er savværket, er det ikke det? Jo, det er. Spørgsmålet var, om vi lige skulle prøve at trykke R her, og så lige vente på, at der kommer et tog, vi lige kan se. Savværket lige når lidt sig selv i forhold til det, vi kendte. Vi kan lige stå og kigge lidt på trafikken. Der kører i hvert fald en lastbil der. Den har jeg i hvert fald ikke set før. Fordi der er nok også sandsynligt lavet om på mange af de modeller, der kører rundt herinde. Sådan så de også... nu skal vi selvfølgelig lige passe på, hvor toget kommer fra. Nå, må det ikke, de kommer hernede fra. Eller hvad? Kan vi se det på kortet? Det kan vi ikke, nej. Ej, så er det lige, at vi er næsten nødt til at blive hernede. I tilfælde, der sker noget... Vi fik det light, det gjorde jeg ikke det. Det må vi lige se, jo. Men i hvert fald... hvad var der? Jo, der står nok light to. Det kommer nok så. Men i hvert fald, så kan jeg lige stå her og så sige, at... sidste gang, der kom et nyt fangsklasse. Altså 22'eren. Der havde de jo også deres... hvad hedder det? Der havde de jo også deres sidste DLC-map fra 19'eren med som et nyt map. Og det var jo Ølingvart. Og jeg vil jo sige, at nu kan vi så lige sammenligne det her Silunca map med det gamle. Og det der virker det til, at selv op omkring, altså op omkring gården, der ser det ud som det hele tiden har gjort. Der kommer tog, så det godt fik ikke hos sig. Men der ser det ud som det hele tiden har gjort. Og så har man bare gjort tilføjet nogle ekstra ting til til mappet sådan helt generelt. Hvilket er en forbedring i forhold til Erlingard, fordi Erlingard mappet til 22'eren. Og det der to har vi også set før. Men ja, Erlingard mappet til, til 22'eren. Det har man jo, der havde de jo fjernet en del af det, der var på selve gården. Sådan, så den så faktisk overhovedet ikke lige så hyggelig ud, som den gjorde fra starten af. Så der vil jeg så sige, at der har de jo så vundet med den her. Men ja, så langt så godt. Lad os komme over til det hele handler om. Hutai Pantai. Nu ved jeg ikke, hvor godt I kan høre mig. Jeg prøver at tale meget tydeligt, fordi ja, musikken den er her. Jeg kan ikke rigtig komme til at skrue ned for den, så nu prøver vi altså. Men vi har her, der har vi Hutai Pantai. Der starter vi som en ny landmand. Vi har startpenge, der starter vi med 100.000, som vi plejer at gøre i altid. Det gør man altid, men nu har man faktisk muligheden for at kunne ændre det lige så tør, som man vil. Men vi starter med 100.000. Vi har ikke noget lån. Vi starter med den nemme. Vi starter med gården, så den er der. Guided rundvisning. Ja, det er måske lige meget fint. Den tager vi så ikke lige nu. Men ja. Lad os komme ind og se, hvad det her er. Fordi det er jo det her map, jeg har glædet mig til at spille på. Et map, der ikke er et decideret japansk. Men der er mange ting, at man kan se på det her map, der virker ret japansk. Så det er sådan som... Det er sådan set, den ligger nok. Det er i hvert fald derfor, jeg har valgt at spille på det her. Så det spil, vi kommer til at oprette nu, det er simpelthen det spil, vi kommer til at skal hygge os med om søndagen. Så det er jo sådan set egentlig meget fint. Og i tilfælde af, at I ikke kunne høre, hvad jeg sagde, så her der har jeg lige været ved at sidde og tale en masse. Jeg har sagt, at jeg ikke kunne gå ned på musikken. Og det var så det, der gjorde, hvis I ikke kunne høre mig. Vi skiftede lige navn, sådan så vi kan kende mig igen, Kim 490. Og så passer det her. Det er mig.
Vi bekræfter. Og så er vi simpelthen herinde. Hvor vi jo har ham gutten her, vi kan tale med, ligesom vi også går over på den anden. Vi behøver så vist ikke tale med ham nu, kan jeg se. Men det kan vi gøre. Så starter vi ud med en lastbil, og vi starter ud med den her, faktisk min bedstefars drømmekøretøj. Den her lille abe eller æbe. Og så starter vi med Mads Ferguson, My Taskeren. Der er jo at starte My Taskeren i det her spil, åbenbart. Den har overtaget fra... Og så har vi en anden gut herovre, vi også lige kan snakke med, men dem tror jeg, vi snakker med i søndagens video. Så her, der har vi risplanteren. Rishøsteren. Og vi har surmaskinen. Der er en planter, jeg ved ikke lige, hvad der er. Og så har vi en hav, og så har vi en white traktor, som måske er i Challenger-familien. Det har jeg ikke lige fået undersøgt endnu. Så har vi et par store drivhus. Og så har vi det hele handler om, nemlig en rismark. Og det her apparat, det er jo så lige præcis sådan en, der skal til for at fylde vandet op. Eller få fyldt vand på markerne. Nu skal vi se. De er simpelthen klar til at blive høstet, de her. Skal vi lige se, hvor mange marker vi starter med. Vi starter med den der mark. Og så starter vi med med den her mark, og så har vi en over på den anden side. Men ja, det her map, det har jeg jo så faktisk fået set en del spil på. Så derfor så kender jeg lidt til det. Den her mark, den er så ikke sået med noget som helst endnu, så det kan vi gøre. Hvad er det her? Er det sådan et sted, hvor vi kan samle... hvad er det? Svampedrivhus, hvad i alverden er det for? Nå da, så må vi jo også i gang med det. Og så har vi en bitte have, kan jeg se. Kan vi komme derhen? Goddag. Ah, så har vi også den her mark. Ej, der kan vi så se. Den her nye 3D-tekstur, de ligesom har lavet. Altså, det her det er vores stuehus. Vi kunne godt komme over, så. Nu har vi en grill. Det må være ham, der er kammeratens undertøj, det der. Men det tænker jeg, det er. Og vi har også en silo ham på den anden side, kan jeg se. Vi kommer til at skulle bruge meget træ, så jeg tænker umiddelbart, at når vi nu lige har fået høstet risen og alt det her, så noget af det første, vi gør, det er at købe et stykke skov og en motorsav. Og så må vi ligesom arbejde med det, fordi vi kommer til at skulle bruge en del træ, og det skal vi simpelthen... Vi kan både bruge det til at bygge vores egen ting, men det er faktisk det her. Fordi det herop, det er nemlig sådan et... Det er meningen, der skal bygges et stort japansk tempel her. Der er noget galt med lyden her. Prøv så. Det lyder som om, man går på vandet, men det gør man jo virkelig ikke. Så det er sådan en startfejl, der... Men ja. Det her tempel, der skal vi bruge materialer til. Og det tænker jeg umiddelbart, det kommer vi til at bruge noget tid på. Allerede fra begyndelsen af. Så derfor så køber vi et stykke skov og en motorsav, og så begynder vi at gå i gang med det, når vi lige har høstet ris og sået markerne og sådan noget. Lige nu så står den på en dag. Deroppe jeg regner med at få sat den til sådan så, at hver måned tager 3 dage, ligesom de gjorde de gode gamle dage. Og så skal vi ellers bare herind og have det sjovt, og der er jo masser af, hvad hedder det, masser af ting og sager. Hvor har vi byen her? Den har vi kan lige tage ned, skal vi lige tage ned over havnen. Det her er havnen. Og der er et skib, der er et skib der. Kan vi komme over på det? Det kan vi nok ikke. Og der skal jeg så lige tænke mig om. Det må være første gang siden
Og ret mig, hvis jeg tager fejl. Men mit umiddelbare bud er, at det er første gang siden... hvad hedder det? Det kan jeg ikke huske på stående fod mig lige om, men at det er første gang siden startermappet fra Farming Simulator 2013. Sådan en tysk map, at det var første gang siden det, at jeg har spillet på et map, hvor der har været en stor havn. Det var der jo også i Farming Simulator. Ja, det er jo så det. Det første nye spil, fordi det er der jo også i Farming Simulator 2011, men det har jeg ikke optaget video på. Og så derfor så er det lidt en anden kategori, for det har jeg jo næsten lige spillet. For jeg skulle klare achievements, men ja, det her, det er simpelthen... det er simpelthen byen, der er sikkert også en masse... der er i hvert fald en sukkermøllefabrik der. Altså... ja, der kan vi begynde at se det der, det er sådan noget neonlys der. Og her kan vi se det. Butikker, butikker, butikker. Og der er en masse jokes herinde, har jeg set, sådan en masse... ja, for eksempel det der, The Farm Father. Det er jo selvfølgelig en joke på The Godfather. Og de skilte er der vist en, og Star Trekker, i stedet for Star Trek. Det er der vist en masse små jokes af. Som man nok kan gå rundt og kigge lidt på, men altså, ja. Det her map, det kommer vi til at se rigtig meget til, og det kommer vi til at lære rigtig meget kendt. Der er også et tempel her. Og det spil, jeg lige har oprettet nu, det er simpelthen det spil, jeg kommer til at spille videre på. Der bliver jeg ikke fusket med noget, men så derfor så tænker jeg umiddelbart bare, at jeg vil sige, at det var alt for den her first look video. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med. Husk, der kommer... i Have med Kim i morgen. Så kommer der Minecraft på søndag. Og så starter vi simpelthen eventyret herinde på Hutai Pantai på søndag, hvor den første helt officielle Farming Simulator 2025 video, altså Let's Play video, udkommer, for det er selvfølgelig også en officiel video. Men ja, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, I vil se med næste gang, der kommer en video her på kanalen. Hej hej.